Sune, 7-0 mod AGF. Hvorfor gik det, som det gik? Jamen, spillerne leverer en rigtig fin præstation. Vi har haft meget fokus på, at selvom vi godt vidste, at vi var favoritter, så skulle vi ud og bringe den energi og ud og bringe den intensitet, som vi gerne vil bringe. Og det skulle i hvert fald ikke være, fordi vi ikke bragte det, vi gerne ville, at hvis vi satte point til. Så der er stor ros til spillerne for at bringe den energi, som der skulle til. Og vel også det der med, at I kommer over foran 3-0 efter 20 minutter. Så jeg tænker også, der har været noget mentalt i at få spilleren til at blive ved. Ja, helt sikkert. Og der har vi snakket lidt om, vi spiller nogle gode kampe, men vi har også lukket mål ind i hver kamp, så vi har mange lille clean sheets, som giver lidt ekstra til specielt målmanden og forsvaret. Så det havde vi lidt ekstra fokus på, og det ville vi gerne have. Og så er det jo klart, når man så at spillerne får bragt sig foran 3-0, så bliver det også lidt sværere for modstanderen, og så bliver det en anden slags kamp, fordi den lidt er halvt lukket. Oskar, jeg starter lige med at spørge, hvor gammel er du? Jeg er 14 år. Du er 14 år? Ja. Yep. Hvornår fylder du 15? Jeg fylder 15 den 17. maj. Okay, og du har scoret hat-trick i dag, ja. I U17-ligaen. Kan du prøve at sætte lidt op på kampen derinde? Jamen altså, jeg tror ikke, de har et skudmål, så ja, vi kører dem bare rundt. Altså, for at score 3 mål. Og du har også scoret i de andre kampe, du har spillet for U17-holdet. Hvad er det, der kører så godt for dig lige pt? Jeg ved det ikke, jeg tror. Står det rigtige sted måske? Følger godt med i feltet? Vi har et hat-trick i dag af en 14-årig Oskar Schwartau. Kan du ikke prøve at sætte lidt ord på, hvor godt han gør det lige pt? Jamen, han gør det rigtig, rigtig godt. Han ser spillet godt. Han er med i alle spillets faser. Han er levende i spillet. Altså, han er hele tiden med i det. Han står ikke og tager pauser. Så han har været med rigtig meget her, siden at vi som blev åbnet op. Og han får også produkt på sine ting. Han får lavet mål, han får lavet assist, så han er en god dreng, og han gør det godt. Hvad betyder det for dig, ligesom, at det er på U17-niveau, det her? Det, jeg tænker også, det må være udviklende for dig at være med her. Ja, det er fedt. Det er selvfølgelig fedt at vise, at man godt kan være med de ældre, selvom der er nogen, der er 2 år ældre. Og sådan. Så det er rigtig fedt. Og det blev så 7-0 i dag. Var det et mål for meget, eller et mål for lidt? Ja, et mål for lidt. Vi ville godt lave lidt flere, men det er stadig fint 7-0. Er man sur, når man har scoret hat-trick, og man bliver skiftet ud? Ej, når man har lavet hat-trick, så tænker jeg, det er fint. Vi så også Niels Frederiksen, han var herude og se lidt U17-bold, og så meget fornøjet ud. Og han var også lige over ved trænerbænken. Ja. Hvad var han over at sige til? Jamen, han spurgte lige ind til sådan, hvad i morgen, når vi skal møde FCK? Hvad tænker du, Sune? Hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige lidt til, han har også en del af vores kampe. Han spurgte lige ind til sådan, lige et par spillere med deres navne. Så han spurgte bare lige ind til, hvem der var hvem. Men jeg tænker også, det er fedt for jer, at der er den der med, at han er herude og de andre træner. Altså, I har et tæt dialog og samarbejde? Ja, helt sikkert. Der er en rigtig god dialog og et tæt samarbejde, både i forhold til sådan hele spillet og vidensdeling. Så det er rigtig godt. Der er godt samarbejde der. Men gav du ham nogle gode tips til den der FCK-kamp? Nej, det fik jeg ikke lige gjort. Jeg havde lige fokus for os egen. Men de vinder alligevel, bare roligt. Tak for det, Sune. Ja, så lidt.